vi så? De fire klaner forsamlet til... til præsentationen, til præsentationen af bejlerne! Kjell McIntosh! Deres Majestæt, jeg præsenterer min arving og ætling, som forsvarede vort land mod invasionen fra nord og med sit eget svær bloddolker fældede 1.000 fjender. Kjell McGuffin! Gode Majestæt, jeg præsenterer min ældste søn, som sænkede vikingernes langbåd og med sine barnæver fældede 2.000 fjender. Klan Dingwall! Jeg præsenterer min eneste søn, som var belejret af 10.000 romere, og han udslettede en hel armada enhændigt med den ene hånd. Med den ene hånd navigerede han skibet, og med den anden, han holdt sit mægtige svær og nedkæmpede en helt angribende flåde. Leiner! Hvad? Det hørte jeg godt. Kom bare, ansigt til ansigt. Eller I bange, I flæbende nokkefår? Angste for at få ude jeres fine hår? I det mindste så har...